passer sig. Du er familie, Sofia. Jeg passer på min familie. Det er sjovt, du kalder det her en familie. Der er for mange kærester for jer. De har i hvert fald haft en affære. Elsker du, Kirsten? Det her, det stemte for 18 år siden. Jeg tror, det er min far. Du synes ikke, jeg har ret til at vide, min far? Sofie, du skal ikke ud af noget dumt. Pak mine ting, Olivia. Du snakker som om vi spejder eller sådan noget pis. Nå, hvad foretager sådan to unge piger sig så i en grisehytte? Har vi gjort noget lovligt? Nej, men det er måske et mærkeligt sted at campere. Jeg lukker øjnene. Jeg mærker dig. Jeg har ikke skrevet noget digt, for jeg er ikke din far. Jeg skal lade mig være i fred. Er hun kanskje med sin? Ja, så. Du kan jo heller ikke sige mig. Rådhuspladsen, og det bliver 4.000 kroner. Ej, hold op med det der pjat. Ja, det bliver 1.000 kroner for at tromme en pistol igen.